Hej, mit navn er Christina Kjeldsmark fra artacademy.dk. Jeg har lige været i haven og har fundet de smukkeste mirabellegrene. Jeg elsker, når de dukker op hvert forår. Måske fordi det er den første blomst, som springer ud på vores træer, men også fordi formen er så fantastisk, og jeg får lyst til at arbejde med den her form i mit maleri. Det er ikke første gang, jeg har malet mirabellegrene. Det må jeg indrømme. I 2017 udgav jeg denne her bog, Lad det blomstre, og der er bare et helt afsnit om mirabeller og mirabellegrene. Og her sidste år, 2021, udgav jeg også denne her bog, Med levende blomster, og der er også en hel del mirabellegrene i. Men i dag, der skal jeg prøve at give dig et par idéer til, hvordan du kan arbejde med mirabeller i dit maleri. Så vi skal kigge på, hvordan jeg arbejder hen mod det her maleri. Og specielt i det klip, du skal se nu, der ser du, hvordan jeg tegner mirabellegrenene. Og så ser du lidt om, hvordan jeg komponerer hele billedet. Prøv at kigge med her. Lad os starte med at gå lidt tæt på blomsten og prøve at se, om vi kan fange dens former. Den har, ja, i mit tilfælde har den kun 4 blade tilbage, men jeg tror faktisk, at der skulle have været 5. Jeg tror, vi skulle starte med 5 blade, og de er sådan lidt let afspidsede. 1, 2, 3, 4, 5. Der er sådan, og de bliver ikke helt lige pæne over det hele. Indimellem er der også en lille blomst, som endnu ikke er sprunget helt ud. Så jeg kan først se bladet her. Der kommer en. Det er faktisk mere rundet, så længe den ikke er sprunget ud, kan jeg se. Og så lå der et blad her, som lige netop var ved at komme ud. Så her har vi ligesom sådan en ingrediensopskrift på, hvordan man kunne gå i gang med den her lille blomst. Og I kan se, fordi jeg har tegnet med en blyant, som er vandopløselig, kan jeg med det samme fortælle dig, hvordan blomsten er. Helt hvid, og det gør jeg ved at male baggrunden bag blomsten lidt mørkere. Nu skal vi til at overføre mirabellegrenen til lærred, eller som her pap. Og vi har jo øvet os i at tegne den, så nu skal vi have den overført, så den bliver smuk, og så kompositionen er i orden. Når vi skal komponere et billede, er det meget vigtigt, at du ikke placerer hovedgenstanden i midten. Det giver et tungt og dobbelt opdelt billede. Arbejd i stedet med det gyldne snit, det vil sige læg din hovedperson, som i dette tilfælde er en stor blomst, ude i det gyldne snit. Og så lægger vi de 5 blade på. I første omgang bare med kridt, så alt kan ændres, intet sidder fast. Jeg lægger et hovedmotiv i det gyldne snit her. Man kunne også godt tænke mig at bruge det gyldne snit hernede. Så her ligger jeg en lille tegning af endnu en mirabelle. Det ser ikke ud af meget, men inde i mit hoved, der ved jeg allerede nu, hvordan de ser ud, for jeg har jo øvet mig i at tegne dem. Så start op med kridt, når du skal tegne på et motiv, som du er usikker på. På den måde har du ikke gjort nogen skade, og du er ret hurtigt klar til at gå i gang. Sørg for at lave din komposition, så den bliver interessant. Sørg for at tænke igennem, at du både skal forholde dig til kanter, du skal forholde dig til midten, du skal forholde dig til forgrund, men også til baggrund. Tænk allerede nu igennem, hvis du skal have nogle små ekstra blomster på, og hvor de eventuelt kan være. Sørg for, at du ikke lægger motivet for langt ud mod kanten, så bliver det tungt og trist at se på. Vær opmærksom på diagonale linjer, altså linjer, der går denne her vej eller denne her vej. Diagonale linjer er meget aktive i et maleri. Så når nu vi skal arbejde med vores lille blomst, så lægger jeg den som sagt i det gyldne snit på begge sider. Jeg håber, du har fået lidt ud af mit klip, og nu ved, hvordan du skal tegne mirabellegrene. Jeg håber også, du får en fornemmelse af, hvor lang tid jeg egentlig bruger på at lave komposition i mine billeder. Har du lyst til at vide, hvordan du maler billedet, trin for trin og hele vejen igennem? Ja, så er der 2 muligheder.
Enten så bliver medlem af Art Academy Guld, det vil jeg anbefale dig, for så får du adgang til alle vores trin for trin anvisninger og alle vores tutorials. Men du kan selvfølgelig også erhverve dig adgang til bare denne her tutorials, også inde på min hjemmeside artacademy.dk. Og ellers så følg med her på kanalen, og følg med på Instagram, Pinterest, Facebook og alle de andre moderne steder, hvor vi selvfølgelig er. Du har selvfølgelig også mulighed for at komme på kursus, så kan du se det hele live. Vi ses. Nyd mirabellerne.